Welcome to the Mindful Corner. Today, we'll start by focusing on each part of our body. First, switch your attention to the very top of your head. How does it feel? Is it calm? Now, move down, slowly, to your face, your eyes, and your neck. Is it tense? How does it feel? Let all these sensory impressions come and go as you lull your mind into a steady and uninterrupted rhythm. You can still hear, but try not to listen. You can still see, but try not to watch. Pay no attention to outside distractions. Focus only on your mind's state. Det er sindssygt. Jeg så Rasmus nede i havnen lige før. Jeg så Rasmus i dag. Rasmus? Ja, han søgte lige forbi mig. Så du så simpelthen Rasmus hånd bare sådan casually stand rundt i stegen? Kan jeg vide, om han er tilbage for good, eller? Hvad? Ikke noget. Rasmus! Hvad så, Taber? Hold kæft, det er længe siden, mand. Hvad laver du her? Vandet bare på bussen. Damn. Stadig Føtex. Der skulle ikke ske meget siden sidst. Nej, det... Det er i hvert fald ikke. Det lyder fandme trist. Hvad siger du til, vi tager en tur i sted? Altså, hvor skal du hen? Det ved jeg da ikke. Det kan vi finde ud af. Vi har engang en cykel. Du kan sidde bagpå. Vi har ikke en hjelm. Nu kæft for helvede. Du må stille afsted. Kom nu, mand. Så? Er du stadig højdeskræk? Kom så. Det er ikke så slemt. Ej, lad pis. Hvorfor er du egentlig tilbage, Rasmus? Hvordan har din mor det egentlig? Hold nu kæft og slap af, mand. Sæt dig ned. Du er så anspændt. Nå? Fortæl mig så om dine storslåede planer. I don't know. Jeg skal lige skulle få penge sammen, og så tror jeg så ind på jura. Min far siger, at det lyder fandme kedeligt, det der. Ja. I guess. Hvad blev du alt det der med at være helikopterpilot og flyve hele verden rundt? Det var bare barnligt, og så tror jeg sgu ikke, det var min højdeskræk. Men har vi sgu lige løst, eller hvad?
Føles det ikke rart bare at sidde her, uden at skulle bekymre sig om alt muligt pis? Intet ansvar? Ikke tænke på nogen andre? Jo. Det er det vel. Bor du forresten stadig sammen med Gustav? Ja. Er han lige så kedelig, som han plejer at være? Okay, det er over den næse, ikke? Ja, det er. Okay, fedt. Og det er en 6, så det er critical hit, som ned på 3 HP. Ja, okay, lad være med at være en dårlig taber, ikke? Så, drenge. Det skal sgu nok blive sjovt. Prøv at Rasmus, jeg gider ikke det der. Der er noget med at spille heldig. Det er fordi, du ikke har prøvet det før. Nå, Val. Så er det bare os to. Rasmus, jeg gider ikke det der. Lad dig med at tage sin egen beslutning. Det kan jeg sgu ikke, hvis du kører rundt med dit pis, vel? Du kan jo ikke fucking gaslight mig sådan der. Prøv at høre, Bertel, du ved ikke, hvad der er i dem, og det er pissefarligt, det der. Ja, jeg kan godt se, hvad du laver. Prøv bare lad være med at gøre noget dumt, ikke? Damn! Fucking baller move, det der! Skål for det. Rasmus, jeg har det ikke så godt. Slap af, mand. Det kunne væk lige om lidt. Det hjælper mig, hvis du danser. Jeg tror, mit hjerte eksploderer. Slap af. Nu ser vi noget tv. Den er faktisk sjov på i. Kan jeg ikke ringe efter alarmcentralen? Det kan jeg sgu da ikke. Så er det med at blive bustet for stofferne. Hvad så med min far? Hold nu kæft, mand. Du kunne væk lige om lidt.
utroligt. Jeg tror nødt til at flytte ud. Det må jeg sige. Det er godt nok effort til reklame. Vi har kun siddet her 5 minutter. Gustav, hvad mener det? Jeg kan ikke være ved at leve mit liv på autopilot. Okay, hvad har du så tænkt dig at gøre? Og bare give styringen til en kamikaze som Rasmus? Nej, det er ikke det, jeg mener. Okay, men hvad er der så med mig at gøre? Jeg prøver på at beskytte dig. Du kan se, hvad der sker, hvis du kører dit eget løb. Jeg gør ikke andet end at prøve. Jeg har jo lige reddet liv for helvede. Jeg ved godt, du bare gør det bedste. Men jeg ved ikke. Jeg føler bare så klaustrofobisk. Jeg kan ikke blive ved med at leve sådan her. Jeg har slet ikke hørt, hvad jeg har sagt. Jeg har altså, hvordan fanden havde du også tænkt dig at flytte ud, hvis du ikke kom ind i lejligheden? Jamen, jeg kan også godt tage den igen. Så har jeg både din cykelnøgle, og har din forældres husnøgle, og det er det nøglen til Vertex, og en Lego lillefigur. Ja, okay. Hold nu kæft. Lad os se at køre ind, du, ikke? Det er også svært bekoldt. Welcome back to the Mindful Corner. Today, we'll try to shut out all surrounding influences and distractions. Try to find your center. Only you and the flow of your body matter.